Ved du godt, at du er et menneske, ligesom 100% af andre mennesker på jordens befolkning? Det håber jeg i hvert fald, du vidste. Og ved du også, at der er rigtig mange mennesker, der ikke får gjort noget godt for sig selv? Altså det er der. Er der mange, der gør meget mere? Ja, selvfølgelig er det det. At du har sovet af helvede til, eller du er bare mega træt. Eller der kan være millioner af gode undskyldninger. Og det er okay. Men hvis du bare gør 10%, eller 15, eller 5, så er det godt nok. Det er godt nok. Du skal stoppe med at være så hård ved dig selv på det. Så hvis det er, at du ikke har lyst til at gå skridt, eller du ikke rigtig har lyst til at være udenfor, eller du ikke har lyst til at være i træningscenteret. Altså hvis du bare kommer ud og får gået de skridt, eller kommer ned og sidder i træningscenteret, fordi det er nyt for dig. Altså det er okay. Altså det er en start. De små skridt, de vinder altid. Det kan være, at du har problemer med, at du ikke gider styrketræne, eller du bare er i en periode, hvor du simpelthen ikke magter. Altså de 10%, det kan være, at du tager i træningscenteret og sidder der den time, du skulle have trænet, og så bare været der. Altså, kom i træningscenteret 3 timer om ugen, fordi det var det, du havde planer om, at du skulle træne. Så tag op og sid. Scroll noget TikTok. Kig ud i luften. Prøv den der maskine, fordi nu er du der lige alligevel. Men 10%, det er nok, hvis det er en svær periode.